Thank you.
Kønnemisse falder den 2. februar. Kønnemisse betyder lysmæssigt. Har man strengt frost ved kønnemisse, hedder det kønnemisse knude, som ved tude holder derude med sin stude og ryster sin klude, da den halve vinter er ude. Vi er talentfulde på en unik og vigtig måde. Det er vores privilegium og eventyr at opdage vores eget specielle lys. Og pokkerne bag mønningen, de duer dybt i døvningen. Går over stakker grønningen, om træner kræver næg. Det klapper ind om ørerne, fra bordene til dørene. Af hvilken de små sørerne har rustet sig til. Kønnemisse har været brugt til at spå om fremtidens vejr. Sne og uvejr på denne dag lover tidligt forår. Mildt vejr vil kønnemisse varsle koldt vejr frem mod påske. Og gammel mor i klokkerne, med huen og korsokkerne, hun haler op i sokkerne og ser for sakte ud. For nu er kålen liggende, og nu står tjernet stikkende og spider sne. Kønnemisse kaldes også Marias renselsesdag, dagen hvor hun tog 40 dage efter Jesu fødsel tog ham med i templet. At der gik 40 dage var fordi at kvinden blev anset som uren 40 dage efter fødsel og først måtte komme i templet derefter. Den historie kan man læse om i Lukas evangeliet kapitel 2 vers 22-40. Kønnemisse betyder lysmesse, kandelariummesse. Det er bedre at tænde et sterilt lys, end at vende over mørket. Vend dit ansigt mod solen, og skyggen falder bag dig. Lad dit lys skinne så indvendigt, så du kan skinne på andre. Der er et lys, der skinner ud over alt på jorden, ud over den højeste himmel. Det er lyset i dit hjerte. Jeg synes, jeg...
altså mørk. Ikke fordi lyset ikke stråler, men fordi mennesket nægter at se det. Det er koldt herude, og der skriger ud og tuder, søger fødder, søger næg. Kravets barn går om og skælder, høj på ryggen, ja, lader, skælder til det tamme kræ. Kønnemisse er den danske oversættelse af det latinske ord lysmesse, candelarum messa. Candelarum betyder lys, og messa betyder messe. Før kaldtes dagen for kørmesknud. Kønnemisse markerer, at halvdelen af vinterhalvåret er gået.